I dag skal vi have en Smarties julekalender. Jeg sad stadigvæk lidt åbnet. Og det var lidt stram. Så nu har vi åbnet den. Og det er sådan noget her. Wow. Der er Smarties herinde. Hvis I skal læse video, husk at like og subscribe til vores kanal og abonnere til vores kanal. Hej!